Vi har i lang tid været helt stille omkring det, fordi at det skaber utrygge gravide og fødende, når vi siger, hvordan tingene hænger sammen, men nu er det nok. Vi mistede vores dreng på grund af travlhed, det er nødt til at sige. I 2014 fik vi bevilget 260 millioner kroner til fødegangene til de næste 3-4 år. Så skiftede vi regering, og nu får vi ikke de penge alligevel. Meget levende, en meget fysisk smerte igen også, når man ser, hvordan at de her midler, de nu trues væk. Ingenting har ændret sig ude på fødestederne, så nu står vi sådan lidt tilbage og tænker, hvad er det, vi ikke skal lave? Hvem er det, vi ikke skal passe på? Sikke et fremmøde! Det er fantastisk! Bare sige, Stine Brix, folketingsmedlem for Enhedslisten, er kommet ned for at hilse. Altså, kvinder kan jo komme ind og være langt i fødsel eller have rent fostervand, og vi ikke har tid til at se til dem og tage os af dem. Tak for snakken. Ja, velbekomme. Ha' det godt.